Vi står her på Pottemandens hus og vil optage ugens ord. Og lille Tiger her har fået lov til at være med. Tiger, det er en af vores 3 dejlige katte. Moren hedder Garfield og tilhører vores oldfru, vores køkkenchef Karen Christensen. Og så er der en dreng og en pige. Og her er pigen her er drengen i form af Garfield. I form af Tiger, som tilhører Else, vores sekretær. Og vores egen kat hedder Shadow, som springer vildt rundt inden. Og hun er ved at spise mine hænder, kan jeg se. Men under alle omstændigheder, så er vi lige midt i et stævne med Anders Ova. Og jeg kan bare sige, at selvom vi kunne have haft 2 møder på nuværende tidspunkt, så er forventningerne absolut helt oppe og slet ikke blevet skuffet. Jeg må bare sige til dig, du må have fat i de 8 bånd CD'er, eller 8 CD'er her fra stævnet. Du må ringe ind, du må skrive ind. Du må have fat i de 8 bånd. Du hører evangeliet, men du hører sider af evangeliet, som er anderledes, og som du ikke plejer at høre. Jeg var ret chokeret i går, da jeg hørte om Noahs tid, og hvad der skete på Noahs tid, og hvordan parallellen kan drages nøjagtigt op til vores tid, som vi lever i nu, hvilket betyder, at menneskesønnen kommer snart. Jeg kan kun sige, at bare de 2 møder, vi har haft lige nu, jeg har bare sådan en længsel efter at opleve forskellen på kundskab og på kendskab. Kundskab, det kan vi jo få ved at læse bøger og studere alt mulige materialer, og du kan gå på biblioteket, du kan gå på universitetet, du kan på den sags skyld gå på et teologisk fakultet, og du kan studere, og du kan få mere og mere kundskab. Men det virkeligheden drejer sig om, det er simpelthen at opleve og få kendskab til Gud. Og kende Gud og kende de tider, som vi lever i nu. Det er bare blevet... Jeg tror, vi sætter ham ned nu. Ja. Det er bare blevet så vigtigt for mig i hvert fald. Gud, jeg vil kende dig, som Jesus han siger i Johannes 17:3, han siger, dette er det evige liv, at de kender dig, Gud, og ham, som du har sendt, din søn, Jesus Kristus. Så jeg må bare sige tak for kundskab. Det er fint, hvis du har boglig kundskab, hvis du har gået mange år på læreanstalter og så videre. Det er helt fint. Men den kundskab kan du bruge til noget andet. Det kan være, du kan bruge det i dit arbejde, i din videre uddannelse, i dit omgang med mennesker. Du kan have en kundskab, der gør, at du kan være til hjælp for mennesker med den kundskab, du har. Men når det gælder tiden, vi lever i, hvad sker der i Israel? Hvad sker der i Mellemøsten? Hvad sker der i det arabiske folkehav? Hvad sker der i EU? Hvad sker der i FN? Nu kommer op, og den er væk. Det var vores kat, Shadow. Hvad sker der? Hvad er antikrist for noget? Kommer Jesus virkelig igen? Hvad rolle spiller Israel? Betyder det noget, om det tilhører araberne, muslimerne eller jøderne? Alt dette. Det kan godt være, at det lyder som lidt fuld af pyg for dig, lidt religiøst for dig. Jeg vil gerne sige, at jeg taler om den verden, du lever i. Jeg taler om den olie, du bruger i dit hus. Jeg taler om den benzin eller diesel, du kommer på din bil. Jeg taler om den verden, vi lever i nu, hvor der foregår dramatiske ting, uhyggelige ting, enestående ting, som er ved at overgå både 1. og 2. verdenskrig, og vi er bare mere og mere på vej ind i en tid, som vil være et stort mysterium, og som vil i den grad skræmme dig, hvis ikke du får fat i en kendskab til Gud. En virkelig intim vandring med Jesus Kristus. En intim vandring med den Hellige Ånd, hvor du åbner op skriften, og hvor du læser Guds ord, og beder Gud om at åbenbare det, du læser. Du får fat i de 8 CD'er her fra dette stævne, og vi har andre CD'er, andre budskaber liggende inde på vores hjemmeside. Studer, lyt, åbn Guds ord, læs nogle bøger, som ikke kun har med kundskab at gøre, men som har med kendskab. Mange taler om, at religion det er noget forfærdeligt noget. Jeg vil gerne sige til dig, religion er frygteligt. Det er forfærdeligt. Det er fra helvede, det er fra djævlen af. Jeg taler aldrig om, at jeg er religiøs. Jeg taler aldrig om, at kristendom for mig er en religion. Jeg taler om, at jeg har en relation.
En relation til Gud som min himmelske far igennem troen og det nye liv i Jesus Kristus. Halleluja. Når Paulus skriver til de kristne i Thessalonika, så skriver han til dem i det første brev, mener jeg det er det 5. kapitel, så skriver han om Jesu genkomst. Jesu genkomst. Hvis du spørger danskerne i dag, hvad ved du om Jesu genkomst? Kommer han igen? Hvor kommer han? Hvornår kommer han? Er der noget af det, der sker i dag, som har noget med hans komme at gøre? Jamen så vil vel 99,5-6% af danskerne ikke ane noget som helst om Jesu genkomst, og vil ikke være rede til Jesu genkomst. Ved dybest set, hvis Jesus kom igen i aften, så vil de allerfleste danskere, de vil sidde ved deres fjernsyn, og pludselig så vil der være breaking news. Så vil der være aktuelt nyt, og så vil enhver film og alt andet vil blive afbrudt, og så vil der blive fortalt på din tv-skærm, millioner af mennesker er forsvundet fra jorden. Tusindvis af danskere er forsvundet. Og du kan ringe til din kristne bedstemor, hende du måske lå lidt af, og spørge, hvordan hun har det. Og hun svarer ikke telefonen, fordi hun er hjemme hos Jesus. Men sidder du tilbage, så er det fordi, at du ikke i tide tog imod Jesus Kristus. Så Paulus han skriver til disse kristne i Thessalonika, han siger, men I ved god besked. Jeg behøver egentlig ikke sige så meget. I ved god besked. Jesus kommer som en tyv om natten, men ikke for jer i Thessalonika. I er godt klar over, at når I ser det og det og det, så er det fordi, at Jesus er på vej. Men for de fleste, der kommer Jesus som en tyv om natten, og du vil ikke være med ham, når han kommer. Men du kan få kendskab, du kan få indsigt, du kan leve et liv med Gud, himlens og jordens skaber, din himmelske far, som gør, at du har et hjertekendskab, et hjerteforhold. Og du ser fjernsyn, du læser aviser, og du hører det ene og det andet. Men du læser, du ser, du hører på baggrund af, i lyset af, hvad Guds ord siger. Og på den måde får du kendskab. Så Gud velsigne dig her fra Pottemærens Hus. Gud velsigne dig her fra stævnet med Anders Ova. Og som sagt, få fat i CD'erne her fra stævnet torsdag, fredag, lørdag, søndag. Og bered dig på flere stævner på Pottemærens Hus. Lena Løbner, pinsestævne, sommerstævne, hver torsdag, den varme linje kl. 22, UCB Radio, web-tv, og Lars har lagt masser af skønne videoer og klip og gamle varme linjer. En også den fra i aftes, og det kan du se alle sammen på vores hjemmeside, som jo er www.pottemerens-hus.dk. Og der finder du også vores telefonnummer, hvor du kan bestille CD'erne 75 53 33 23. Eller skriv info@watchman.dk. Tak fordi du har kigget med. Gud velsigne dig. Del budskabet med andre. Du må ikke kunne nøjes med at have kundskab, men du må have hjertekendskab til Gud. Halleluja. I Jesu navn. Gud velsigne dig. Hej hej.